Glædelig 19. december. Så er der altså kun 5 dage til juleaften. Nu kan I mærke det. Det er ved at være lige op over. Men i dag, der kunne jeg rigtig godt tænke mig, at du svarer mig på, at i det her fantastiske spil, vi har inde på sitet, der hedder Sea Sweeper, der er der ligesom et... Altså, hvor du er ude på det her mægtige store hav, og du helst ikke rammer på land og sådan noget. Men spillet har sådan overordnet tema, sådan et eller andet med... I ved, man kan sige sådan noget... Ohoj, og splitte mine bremsejl. Og sådan nogle ting. Og hvis man gør det, mens man spiller Sea Sweeper, så lever man så rigtig meget ind i det, hvilket er super, super fedt. Men hvis du kan svare mig på, hvad sådan temaet er i det spil, så er der en præmie til dig i dag. Yay!